Velkommen til et nyt afsnit af Inside the Box, og vi har taget jeres request til efterretning og besøger nu Lilja. Ta. Selvom du har sagt, jeg har ikke rigtig så mange sneakers, men det ved vi jo, du har. Ja, lige til at starte med, så troede jeg faktisk ikke, jeg havde så mange, men jeg har alligevel lidt. Fandt du lidt frem i gemmerne? Lidt frem i gemmerne. Men selvom du ikke samler på sneakers, Ja. hvorfor samlede du? Begyndte du så at samle på sneakers? Jamen, fordi at det bare, altså jeg elsker at gå i sneakers. Jeg gør det altså hver dag, og jeg gør det også til, altså når jeg skal ud og sådan noget der. Jeg synes, det er en mega behagelig form for sko. Jeg har aldrig, nogle gange ville jeg godt lidt være den type, der sådan stod op om morgenen og bare tog nogle høje hæle på, og sådan jeg går bare ud af døren og alt er godt, men det kan jeg bare ikke. Så. Du er heller ikke med i Sex and the City. Nej, men det gad jeg bare godt være nogle gange. Altså, sådan typen, der havde sådan en helt højtallet nederdel på, og var sådan en t-shirt, og så bare stiletter, og så sådan, jeg skal bare til møde typen. Det kan bare godt være. Men det sker ikke, så derfor så valgte jeg at begynde at samle lidt på sneakers, og det er jeg faktisk glad for. Smart. Det er smart træk. Det var smart. Og jeg bliver nødt til lige at nævne, at der er en del hunde med i det her afsnit. Eller en del. Der er 2. Torben, som ligger her, halvt i live. Og så er det Winston. Så dem kommer jeg nok til at se i baggrunden. Lille smule. Ej Winston, du må lige op dit game. Altså sådan... Kom her. Winston er mere sådan behind the camera type. Kom så. The director. Ja, præcis. Men så er du begyndt at samle på sneakers lidt af komfort. Ja. Men nu ved jeg jo, hvor du kommer fra. Ja. Er der lidt Ballerup gemt i din sneakersamling? Ja. Ja. Det er lov nok. Hvad er sådan, da du var ung, hvad var så den sejeste sneaker i Ballerup? Altså, det var lidt, det var for det første den filer, som jeg aldrig kunne huske navnet på. Disruptor. Ja. Og så var det Buffalo's. Ja. Og så var det den der A-sko. Kan du huske den? A-sko. Ja, men den var simpelthen så funky. Der var bare sådan et kæmpestort sådan A på her. Den var meget, altså den lignede, jeg føler den lignede sådan, den havde sådan nogle riller, og så var der sådan A på. Det var den sygeste sko, altså. Og alle fra Ballerup havde den. Det var virkelig... Jamen, vi blev nødt til at... vi finder et billede af den. Ja, for den var virkelig... Altså sådan, hvis du havde den, så var du bare... Okay. Shit. Havde du? Ja. Det var havde shit i Ballerup. Jeg var... Hvad med... Nu har du et par nye sneakers på, som er kommet tilbage, ikke? Ja! Air Max Plus eller Air Max TN. Ja. Var den... er det en Ballerup? Nej, jo det er det, men jeg føler, at det var... Altså, jeg havde den ikke, fordi det var sådan lidt de ældre, der havde den her. Okay. Så den var ikke sådan... Den var faktisk... Det var ikke rigtig noget piger havde på. Nej, okay. Både A-sko og Buffalo's var jo både til piger og drenge. Jeg kan huske, min storebror havde ikke Buffalo's, men han havde den der Dockers. Det har man ikke for Buffalo's, så han rendte også rundt i sådan nogle plader her. Og lige for at få lidt ekstra, altså Bare Emilie storebror er, som man også kan se på Emilie, ret høj. Så det er ikke fordi, jeg har haft brug for. Nej, men han var ikke så høj dengang, da han var lille. Det lige pludselig skete der et eller andet, så blev han en avatar og sådan noget. Men dengang der havde han Dockers også. Der rendte vi rundt i sådan helt høje sko, og det var mærkeligt. Et hårdt team. Ej, det var et virkelig hårdt team. Men der kan jeg huske, at sådan, hans venner havde den her sko. Så jeg altid synes, den var vildt sej. Ja. Men så var jeg også lidt bange for, sådan, om jeg egentlig kunne rocke den. Det er faktisk min første model. Air Max TN? Det er den. Den klæder dig overraskende godt. Ja, det synes jeg faktisk også. Tak. Jeg tænker, den matcher din tan. Og hvilket jo er rigtig vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Det har jeg har jo ikke tænkt på andet, når jeg har været på ferie. Nej. Det er jo dit bedste råd. Præcis. At matche sneakers med sin tan. Ja, og pt. Så er der faktisk ikke et par sneakers, jeg har i min samling nu, som ikke matcher min tan. Og det er ligesom målet med sommeren. Så det er succes. Kæmpe succes. Er der en bestemt sneaker, der satte gang i din samling? Ja, jeg kan tydeligt huske det, fordi efter Ballerup-tiden, hvor det var sådan sneakers, og så rykkede jeg lidt over i en meget mærkelig mode med sådan meget spidse sko, som var sådan et ladylike, men jeg har et billede af lidt bootcut jeans ud. Ja, præcis. Jeg var også igennem. Og de var sådan meget spidse, og når man gået i dem for meget, så blev den der spids bare sådan lidt Det var ikke pænt. Men det var en ting i sådan noget 7. til 9. klasse. Der gik jeg ikke så meget sneakers.
Og så kom jeg i gymnasiet, og så lærte jeg min Nana at kende. Hun havde virkelig meget styr på sneakers, og en dag sagde jeg til hende sådan, vi bliver nødt til at gå ud og finde et par pæne sneakers til mig. Virkelig seje. Og så var hun sådan, okay, jeg ved lige, hvad for et par du skal. Og så gik vi ind og købte et par Air Force One i helt hvide. Ja. Den flade af dem. Og den var faktisk gået i lige siden. Altså modellen. Ja, dem, jeg ikke det samme. Det er også virkelig en klassiker, ikke? Helt vildt, og det er faktisk den, jeg går allermest i. Og nu ved jeg, altså, det er jo ikke, okay, det er ikke fordi, at jeg går i dem, han også går i dem, men det er jo også den sko, måske er han inspireret af. Altså, jeg ved ikke, om han har luret lidt på Instagram, men altså sådan, whatever. Jeg er ligeglad. Men Dr. Dre går jo kun i Air Force One. Så det er ligesom mig og Dr. Dre's sko. Ja, det er noget, I har sammen. Det er bare noget, vi har. Det ser fint, I har noget sammen. Okay, men må vi se på resten af din samling? Jeg kan spotte dem herovre. Ja, det må du godt. Fedt, det gør vi. Hvis vi lige starter, for jeg ser mange gode her. Ja. Faktisk Chanel, dem har jeg ikke nogensinde set dig med. Har du ikke? Nej. Jamen, de er lidt en klassiker, jeg nogle gange bare sådan lader stå, og så tager jeg dem frem, så når jeg lige føler for det. En dag, hvis jeg er i virkelig godt humør, så kommer der... Ja. Så de der, de kører. De er altså ret vilde. Ja. Hvor har du købt dem her? I Barcelona. Jeg kunne huske, jeg havde psykotisk krise over, om jeg skulle købe med mig, fordi de var så dyre. Men så var jeg også bare sådan, du lever kun én gang. Ej, Du lever godt én gang, og der har man brug for Chanel. Nej, men jeg havde det virkelig sådan, det var på det tidspunkt, hvor at Chanel sneakeren var bare helt sindssygt hyped. Og jeg havde fået den der af min ekskæreste for at stoppe med at ryge, hvilket jeg aldrig kom til. Og så fik jeg den købte jeg så selv, og der var jeg sådan, okay, nu bliver jeg bare nødt til at gå hjem og blive rengøringskone, eller sælge mig selv i en eller anden forstand, bare for at få råd til de her. Så var jeg sådan, nu gør jeg det. Og jeg har faktisk ikke fortrudt det. Hvad koster Chanel sneakers? Jeg tror, jeg gav, fordi de her, de var en... Jeg kan huske, Caroline Brasch havde dem, og hun havde købt dem i New York til sådan noget 8-9.000. Og jeg tror, at og der var dollaren nemlig høj, men i Europa, der gav jeg vist kun 7 for dem. Eller kun. Jeg gav 7 for dem. Cirka. Men det er også fucking mange penge for en sneaker. Ja. Også fordi de der perleting, de falder over af. Så fedt. Det. Men det er jo heller ikke en, man lige tager på Chateau Hotel i. Nej, det er det ikke. Det er virkelig kun en, hvis jeg ved, at jeg sådan skal noget, og bare gerne vil være sådan lidt crazy. Hvordan har du det generelt med designer sneakers? Altså sådan for eksempel Balenciagas Triple S eller... Jeg kan meget godt lide dem, og jeg kan faktisk også rigtig godt lide Agnes. Men jeg kan også godt få lidt for meget, når folk sådan går for meget i dem. Eller alle har dem, så bliver jeg sådan lidt... så gider jeg ikke have dem. Eller så vil jeg gerne vente lidt. Ja. Ligesom alle folk, der stiller spørgsmål nu på Insta-story, for eksempel. Sådan, det vil gerne vente lidt. Det er sådan lidt, det har jeg lidt. Og det bliver også, for meget. Ja, og det var også derfor, jeg tænkte, nu gemmer jeg dem. Jeg gider ikke sælge dem noget, men jeg gemmer dem til hypen er overstået. Og så kan jeg altid tage dem frem i ny og næ. Så det. Kunne du finde på at købe for eksempel et par Triple S? Altså fordi, du har jo før betalt mange penge for sneakers. Ja, det kunne jeg godt. Ja, det kunne jeg godt finde på. Hvis du virkelig ville have dem. Ja. Her, dem der startede samlingen, ikke? Ja. Det var den første model, hvor jeg sådan, det var en sej sneaker. Og den, jeg synes, man går sindssygt godt i den. Ja. Jeg synes, de klæder alt. Altså. Ja, altså, og Dr. Dre er jo tydeligvis egentlig. Mig og Dr. Dre har bare en lille ting, ikke? Altså sådan, og det, du ved, når jeg tager dem på, så kan jeg bare mærke, at han mærker det. Og tager sin på. Vice versa. Ja, præcis, ikke? Altså sådan, det er bare en lille ting, vi har, ikke? Jo. Vi lavede jo også faktisk et interview med dig om den her sko. Ja, det er rigtigt. Det kan jeg godt huske. Det kan I se på vores YouTube, som handler om Air Force One og historien. Okay, så har vi en anden ny klassiker, vil jeg kalde det. Ja. Den her. Ja. Det er jo stik modsat Chanel, så det er jo en virkelig billig sko. Det er Kmart. Ja, lige præcis. Ja. Er du hoppet på den nye version, M2K? Ja, den står her. Det er. Så ja, det er jeg. Jamen, jeg kan vildt godt lide den. Altså, jeg synes faktisk, den her, jeg synes begge to er virkelig pæne. Den her er lidt hurtigere, føler jeg, den der. Men... Ja, den her er sådan den redefinerede, eller sådan redesignede udgave af den her, ikke? Så den er lidt mindre dad, men stadig altså chunky og taler ind i den der sådan 90'er tendens. Ja, jeg ved lige præcis, hvad du mener.
Og det gør Winston også. Okay, hvad skal vi ellers kigge på? Så har du faktisk også noget fra sådan lidt mere utraditionelle sneakermærker, ikke? Jo. Brand Black. Brand Black er jo et af de mere sådan, ja, lidt nyere, ikke? Jo. Igen også sådan meget det der chunky, altså så man kan se sådan, det kan du egentlig godt lide. Ja. Ja, jeg er ret stor, altså jeg vil sige, det eneste der er med dem her, det er når man bruger en så stor størrelse som jeg gør, Ja. som er en 41-42, så kan den godt blive meget voldsom. Og det var faktisk mit næste spørgsmål. Tænker du over, at der er nogle sneakers, du ikke kan på, fordi du bruger den størrelse? Ja, det gør jeg. Helt klart. Og især når man er lidt tilhænger af det her chunky look, så er der bare nogen, hvor man tænker sådan, det kommer ikke til at ske. Altså, min kæreste synes, de her de er forfærdelige på mig, fordi det bare ligner, at jeg kommer trampende med sådan 2 ton på hovedet. Så altså... Men der er ikke nogen gange, hvor du bare tænker, fuck det, de er fede, jeg skal bare have Jo, det gør jeg. Jo, men det gør jeg jo alligevel. Det er jo derfor, jeg også har dem. Men jeg kan godt se, at det måske ikke er den mest flatterende sko til mig. Nej, det gør ikke din fod mindre. Nej, det gør det ikke. Folk kan godt blive i tvivl om, det er en 41 eller en 45, der kan man gå med. Men sådan er det. Der er flere og flere piger, der bruger altså store skostørrelser, som kommer op i herre, ikke? Altså sådan 40 op. Har du et godt råd til, hvis man bruger den størrelse, eller ja, sådan 40, 41, 42, hvad man skal kigge efter i sneakers? Hvis nu man er bange for, at det ser for voldsomt ud, ikke? Jamen altså, jeg vil sige, jeg tror for det første, at man skal acceptere det. Man skal virkelig, at sådan, okay, den ser bare ikke så pæn ud på mig, som den gør, hvis man har en 38. Når man så har hvilet det, så skal man måske også, altså denne her, den ser enormt stor ud, hvorimod den her, som jo også er en stor sneaker, ser bare knap så voldsom ud. Mm. Og jeg ved ikke lige, hvad det præcis er, der gør ved det. Altså sådan, den er også, hvis man kigger på den, den er jo fucking høj her bag til os, ikke? Hvor den her lige er i Men måske også fordi på den her, der er noget sådan, der bryder det mere. Ja, det kan godt være. Proportionerne. Jeg synes, det er svært at forklare. Jeg synes, man skal kigge på, den og prøve dem, og lige vurdere, måske lige spørge sin ærlige veninde, om fungerer det her for mig eller ej. Ja. Men man skal ikke holde sig fra det. Nej, det synes jeg overhovedet ikke. Altså, man må erkende, at man har en avatar-plade, så sådan er det. Så er der sikkert nogle andre ting, der fungerer bedre. Men man kan også sige noget, altså nu bruger jeg jo, så jeg er jo den modsatte ende af skalaen størrelseswise, ikke? Ja. Og det jeg tit er ærgerlig over, det er, at der er nogle sneakers, jeg ikke kan købe, fordi de kun bliver lavet her i størrelser. Ja. Der er jo meget misundelig på alle jer, der bruger store størrelser. Ja, også med store plader, og det fungerer virkelig godt. Altså jeg har jo næsten kun herresko, faktisk. Alle mine er jo herrestørrelser. Jeg er meget misundelig. Jeg er undtagen Chanel-sneaksen faktisk, men ellers er det. Og det er jo super nice. Og det er også, fordi der er mange mænd, som måske ikke, eller i hvert fald min erfaring, så synes jeg altid, at der er min størrelse tilbage. Ja. Også i en hyped model. Fordi det er en lille herrestørrelse. Ja, præcis. Ja. Og der er mange mænd, der bruger de der 43 og så opad, ikke? Ja. Så det synes jeg faktisk er super nice. Men jeg kan da godt blive misundelig, når jeg kigger på dig. Altså, du ved, nu har du den her på, ikke? Altså, det er jo bare hej, ikke? Altså, far-søn-sko. Ja, men det er nemlig bare far-søn-skoen, ikke? Jo. Det bliver bare mere flatterende i den der. Hvad musestørrelse laver I? Men ja, så det er egentlig det, men altså, herregud, så må man skulle leve med det. Så altså, ikke hold jer tilbage på at gå i sneakers. Spørg en ærlig veninde, om de ser for store eller for voldsomme ud. Og glæd jer over, at I kan bruge de fleste sneakers, fordi de kommer i størrelse. Ja. Så ikke så meget prok. Nej, så må det også være det. Vi skal også lige kigge på den her, som må være Ballerup Legendary, ikke? Jamen det er det. Ja. Den er bare fed. Den er mega god. Men har du den egentlig selv? Ja. Bruger du den? Ja, lidt. Nej. Fordi faktisk det her er en af de modeller, hvor at jeg vil ønske, at jeg lige brugte 2 numre større. Ja. Fordi i en 36, så bliver den kvadratisk oppefra. Altså den er lige så lang, som den er bred. Ah, okay. Ja, det ser nok meget. Og det er nogle gange lidt svært ved at acceptere. Nu vil jeg jo også gerne lige hurtigt påpege featuren, som man jo altid gjorde dengang, hvor man lige bandt snørbåndet ind i. Sådan, er det så for, at den her står ekstra meget op? Ja. Eller bare for, at man kan stikke i den? Jeg tror, det er begge dele. Ja. Jeg havde sådan en ting med, og det synes jeg, jeg tror, det var en... Jeg ved ikke, om det var en trend, eller om det bare var mig, der... Ej, der var andre, der gjorde det også. Men sådan, hvor man ikke bandt der, men hvor du sådan bandt dem rundt om, så de sad i her nogle. Det
var bare så sejt, altså. Jamen, der det har du holdt ved. Og det har jeg holdt ved. I hvert fald i den her model. Den kan ikke gå. Den kan ikke sværes andre. Nej, det kan bare ikke. Nej. Så er der jo den her, som er sådan Filas nye satsning, ikke? Og det har jeg faktisk været virkelig glad for. Venom. Lidt mere sådan sleek og... Den er lidt mere tilgængelig. Altså sådan, den her er jo bare, altså, som jeg også snakker om i det der interview med Mads, altså sådan, den her er bare en love-hate. Enten så hader folk den, eller så elsker folk den. Den er lidt sådan ligesom Buffalo, ikke? Jo. Altså sådan meget voldsomt, og man skal virkelig kunne lide. Ja, min kæreste synes, det er de klammeste sko. Men altså, sådan er det. Jeg kan godt lide den der, den er lidt mere tilgængelig. Ja, den her er også meget, når du har den på, så er det ikke lige så voldsomt, og den er måske også lidt lettere at style. Ja, helt sikkert. Og har ikke de samme referencer til sådan, jeg ved ikke, hvordan slut 90'erne, 0'erne. Nej, det er rigtigt. Som de har. Nej. Alright. Så kan jeg se, at du har en forkærlighed for New Balance 991. Ja, altså både og. Jeg har faktisk fået den fra dig. Ja. Jeg synes at de ser vildt pæne ud på dig, og så bliver jeg sådan, jeg vil også have den. Så får jeg sådan lidt FOMO. Men det har faktisk været den, jeg har været gladest for at gå med. Jeg har ikke rigtig gået med nogen af de andre. Jo, dem her havde jeg på en Roskilde, det kan man så også se, de bør præge. Farvel. Men den her, den har jeg faktisk virkelig været glad for. Det er den sidste, jeg købte. Den er virkelig nice. 990 er sådan en meget, meget klassisk model. Ja. Jeg synes, den er lidt pænere end 91'eren faktisk. Ja. Altså sådan i form. Den her, det er også bare, der er sådan mange drenge her, ikke? Så bliver jo, og den er jo sådan, 99 er lidt smallere sådan i upperen, og har ikke den samme sådan chunky sål som... Nej. Det er faktisk nærmest det samme. Men det virker, den her virker lidt mere chunky, og den her er lidt mere slim. Ja. Jeg elsker dem begge to, det må jeg bare sige. Altså 991 og 90, det er jo blevet sådan synonymet på sneakerpiger fra København. Ja. Er det blevet lidt for meget? Ja, det synes jeg. Korte svar. Ja, det synes jeg. Alt for meget. Det er som om, at de fleste københavnerpiger lægger billeder op, hvor de enten har en vase med nogle blomster og en sneaker og en bog, eller så er det sådan noget lang, altså sådan en stor kjole og en sneaker, som er den. Og også en bog stadig. Muligvis også en bog. Og det scenarie, jeg godt kan blive sådan lidt over. Selvom jeg også nogle gange selv har haft det på, så kan jeg godt blive sådan her, jeg går i det, jeg hader pt. Hvilket er fucking nederen, fordi nu står jeg ikke ved det jeg siger, men jeg tror det er mere det opsætning af det på sociale medier, som jeg synes er irriterende. Men der er altså netop piger i lange gallikjoler og 991, så det er sådan opskriften på, hvordan du styler sneakers i København. Præcis. Og det ser jo pænt ud. Det er jo det, der er irriterende, det ser vildt pænt ud, men jeg synes bare, at det kan godt blive en tand for uoriginalt i en eller anden forstand. Altså, det er jo derfor, jeg elsker nogle gange at tage den her på. Ikke muligvis til en gallikjole, men bare sådan generelt. Bare lige for at spice det. Bare lige for at være sådan her, ses! Altså, det er jo... Fordi det bliver bare meget, og den her, det er jo, altså sådan, netop den her, synes jeg faktisk, i den hvide, har virkelig, altså den er overalt lige nu. Og den er også vildt pæn og vildt god at gå i, men jeg tror bare, det er mere det der med, at jeg synes, det ville være federe, hvis piger ligesom valgte at gå lidt mere ud over det sædvanlige. Nogle gange. I hvert fald. Måske finde noget lidt anderledes, eller... Ja, bare lad være. Altså sådan, hvis du skal have din gallikjole på, så tag en Adidas sko på. Altså, så lad være til den der. Og sådan er det. Fat det derude. Okay, jeg ser også lige denne her, som også er lidt speciel. Den er der ikke så mange, der har, fordi det er Hightech, som er faktisk et gammelt mærke, men som har fået sådan en revival her det sidste år. Og det er deres Silver Shadow RGS-model, som har den her sådan særlige vibrumsål, som altså er virkelig god at gå med. Det er faktisk den samme, tror jeg. Nærmest den samme sål, som der er her på Brand Black. Ja. Gud, ja, det er præcis den samme. Det er faktisk præcis den samme. Men det er sjovt, fordi altså, det er verdens bedste sko at gå i. Det er helt overdrevet. Ja. I kan også se, at den er rimelig slidt nu, men jeg har virkelig også gået meget. Du går med dine sneakers. Ja, det gør jeg. Det er godt. Ja, jeg er ikke sådan en typen, der passer særlig godt på dem.
Men på den anden side synes jeg bare heller ikke, at det er særlig pænt, hvis det er kridhvide. Altså jeg kan ikke være, altså sådan, jeg kan ikke gå i kridhvide sneakers og sådan gå hjem og puste dem og sådan noget. Det gør jeg ikke. Men det resulterer så også bare i, at man bliver nødt til at smide nogle ud nogle gange. Ja. Så er der plads til nogle nye. Så er der plads til nogle nye. Så har du også de her. De er også populære. Ej, og det er faktisk, det er jo lidt en sjov historie. Kan du huske, hvad der skete med dem? Kan du huske, hvorfor jeg skulle have dem? Nej. Jeg skulle have dem her, fordi at som min debut som tv-vært, første eneste program, jeg nogensinde har lavet, var som på Kanal 5, hvor det var det 5. gear. Ja. Og der skulle jeg have sådan en rød motordragt på, og så var det sådan til casting sådan, hvad vil du synes ville være virkelig sejt at have på sådan sneaks? Og så var jeg sådan, dem her. Og så ringede jeg til dig og var sådan, Grise, kan du skaffe dem her i min størrelse? Og så satte dem til Jylland? Ja. Nu kan jeg huske det. Så jeg skal være ærlig at sige, at jeg har faktisk ikke rigtig haft på sådan. Men jeg kan godt lide have dem. Det er et godt minde. Det er et godt minde. Det er et godt minde. minde. Du sagtens gå, men de er stadig smarte. Jamen, de er virkelig smarte. Det er de. Og jeg har dem også i den her farve. Og det er min yndlings. Det er usmart. Men det er altså ikke nice. Er det ikke det samme? Det er fordi, du kan se, der er ikke syninger. Men det er jo samme model. Ja, den hedder 97 Ultra. 97. Jeg tror, jeg er meget læring. Anyways, det er lige meget. Den er fed. Den er så fed. Hvilken sneaker kommer vi aldrig til at se i din samling? Altså, vi kommer aldrig nogensinde til at se en Yeezy mere. Og det gør vi ikke, fordi jeg havde 2 par. Ja. Og blev lidt sådan revet med af den der hype, der var omkring dem. Og så købte de 2 par, og så gik jeg med dem måske 2-3 gange max. Og det var det. Altså så har de bare stået i mit skab, og så solgte jeg dem faktisk her for nylig, fordi jeg bare sådan, jeg går ikke i dem. Jeg synes faktisk heller ikke, de er behagelige at gå i. Jeg har brug for lidt mere støtte. Ja. Det er mærkeligt, man kan mærke vinden. De er meget luftige. Ja, de er meget luftige. Og det er lidt weird for mig, så dem solgte jeg, og dem tror jeg bare ikke, jeg kommer til at købe igen. Jeg synes ikke, hypen er noget, jeg synes ikke, det er noget særligt. Jeg synes, hypen er sådan lidt kejsersnit. Du har været der. Det virkede ikke. Jeg lærte bare ligesom mig selv at kende en stinde og var sådan, du ikke sådan fungerer. Jeg var ikke en lille spil. Det er bare ja. Lad os se det næste release. Ja, så ringer jeg lige til dig. Er der et par sneakers, du mangler i din samling? Nogle, som du har set nogle andre have, eller nogle, du venter på at komme tilbage, eller et eller andet? Nej, men jeg kunne godt tænke mig, at der var nogle af de her modeller, jeg måske kunne købe i en anden farve. Ja. Altså, jeg vil gerne have flere af den her. I en anden farve. Ja. Jeg er ikke så vild med Air Force One i andre farver, det må jeg kun have plain hvid. Men måske Kmarten kunne jeg godt være klar på i nogle andre farver. Og det er ellers det. Altså sådan, så håber jeg måske bare, at verden står den her lidt mere. Det var fedt bare, hvis den overtog verdensherredømmet, ikke? Jo. Men så du er sådan her, hvis der er noget, der virker, så er du klar på de forskellige farver? Ja, det er jeg. Jeg er egentlig ikke, altså jeg er jo ikke sådan, jeg samler jo ikke på sneakers, eller sådan følger med i den nyeste hype, synes jeg selv, men sådan, jeg... Det gør du da. Gør det? Ja. Det er fordi, jeg sådan ringer til dig og er sådan, jeg har FOMO, men så ved sådan, nogle gange mener jeg det ikke rigtigt, så er jeg bare sådan, det var pænt Instagram-billede, I lagde op, lad mig få dem. Men altså, jeg tror, nej, det kan godt være, at jeg gør det, måske. Men det er måske mere på sådan en tendens, modeagtig måde, og ikke så meget sådan, den her er blevet re-releaset. Nej, det falder jeg jo ikke noget af. Altså, der falder jeg hat. Jeg er egentlig ikke noget som helst som sneakers før. Jeg var inde i studiet med Mads Møller der, hvor sådan, hvor han begyndte at forklare alt muligt, og sådan, det er løgn. Hold op. Men nej, altså jo, jeg bliver jo bare sindssygt inspireret af Instagram i princippet, ligesom alle andre jo også gør, så jeg har dem, men det er ikke sådan nogle, der er meget få af dem, jeg sådan samler på, eller holder i lang tid, fordi de enten har et minde, eller et eller andet. Ja. Altså sådan, det er faktisk også, når vi snakker meget sammen. Ja. Jeg ser dig, og du har et par nye sneakers på, så er jeg sådan, FOMO, men ellers så er det ikke bare... Du tager dem mere efter, sådan, hvad du synes er flot, hvad der vil passe til din stil og sådan noget. Og min tane. Og din tane, selvfølgelig. Er der så et par af dem her, som du aldrig skiller dig ind af? Ja. Altså nu, som er her, eller sådan modellen? Du må vælge begge. Må jeg prøve at vælge? Okay. Air Force One kommer du altid til at gå i. Altid. Og have som sådan... Selv når jeg er 90. Ja.
Ja. Sejt. Ja. Sejt. Mm. Der er Torben. Ja. Og Torben bliver nemlig også 90. Det skal vi ikke sige. Ja, hun dør. Oh, Og det andet, det er Chanel sneakersne. Dem kommer du ikke til at sælge. Nej. Men jeg tror også, altså for eksempel sådan en her, den er jo også bare så slidt efterhånden, så den holder ikke vanvittigt meget værd. Altså, Den er nok mere værd for dig. ja, det er den nok. Den er sådan. Ja, nej, det er rigtigt nok. Dem kommer jeg ikke til at sælge, og min Air Force One kommer jeg altid til at gå i. Jeg tror faktisk heller aldrig, jeg kommer til at sælge dem her. Jeg tror, det her, altså sådan, det er min, det er mit bedste alternativ til Air Force One. Jeg er virkelig glad for dem her. Ej, jeg er også virkelig glad for dem her. Men jeg er også virkelig glad for dem her. Altså, nej, jeg er virkelig glad for, jeg er faktisk også virkelig glad for dem her. Dem er jeg virkelig glad for. Har du også været der for dig? Nej, dem har jeg selv købt. Ja. Nej, så Du det... kan godt lide klassiske hvide sneakers. Ja, det kan jeg nok bare. Ja. Og så skal de helst være lidt beatet, ikke? Jo. Der må godt være sådan lidt... Ja, det må godt se sådan lidt... drenget og... Brugt ud. Altså, men det er også det, der er sådan en helt særlig stil med at have sådan sneakers, man kan se, der bliver brugt, ikke? Jo. Men det er også fordi, jeg synes, det er sgu for meget. Altså, jeg føler livet simpelthen for kort til hele tiden at stå og vaske sine sneaks. Ja. Undskyld, Mads Møller, men det føler jeg bare. Så, altså... Men man kan jo bare imponere dem, så holder de i væsen. Ja, og det er jeg også virkelig dårligt til. Fordi jeg er typen, der sådan tager dem ud af boksen, putter dem på, går en tur. Altså, jeg glemmer at imponere dem. Husk at imponere jeres sneakers, så holder de i væsen. Ja. Det var det. Det var det. Tak fordi vi måtte se dine sneakers. Jamen, det var det svært.